Goddag, jeg hedder Thomas Pallesen. Jeg er den nye dekan på Aarhus BSS. Jeg vil gerne byde jer alle sammen velkommen til Aarhus Universitet. Det gælder dels de gamle studerende, som jeg håber er klar til at tage fat igen efter en velafstået sommerferie. Og det gælder ikke mindst også alle de nye studerende, som vi kan byde velkommen i år. Til de nye studerende vil jeg sige, at vi roser os af at have et rigtig godt fagligt miljø og et rigtig godt studenterfagligt miljø. Og det håber jeg også, at I vil nyde godt af. Så jeg vil opfordre jer til, at I fra dag 1 kaster jer over studierne og engagerer jer i både det faglige og det studenterfaglige, så er jeg sikker på, at I vil få en rigtig god tid på Aarhus Universitet. Så endnu en gang hjertelig velkommen til Aarhus BSS og Aarhus Universitet.